Så virker SD-kortet, yes. Det er nede i min, min lille skåble popcorn. Der er et action-kamera, så man kan simpelthen kan få det nede i alle ting her. Vi skal lige have den i min holder. Ja, så skal vi have den her plastikdæms på her. Jeg spiller Farming Simulator. Og optager lige taget mikrofonen. Jeg har lige sagt, at jeg lige skal 10 minutters tid. Klokken er 20 minutter i 2. 22. Og jeg har lige spist det sidste popcorn, men vi skal altså også lige have noget ordentligt mad. Så det er bare sådan en, kalder bare min frokost, men det er også bare sådan en fredag eftermiddags video der. Skal vaske det op her. Nej, det var det, skulle vi kunne tage en medisterpølse op. Vi tager en medisterpølse op, det er det, vi skulle. Det er et dejligt halv liter, ikke et halv liter. Et halv kilo. Men de er altså stedet, de koster altså over 30 kroner netto. Tror den koster 32, mor sagde den koster. Man kan så ikke få medisterpølse mere til 20 kroner stykke. De koster 20 kroner for en halv kilo medister. Det er så blevet stedet. Men jeg har en lille ost her. Jeg tror, at det her pølse her er tøjet op her. Så det rister vi der bare noget. Vi kan også spise lidt af det leverpostej. Vi kan tage en og være der. Nej, der er nogle kartofler her. Så skræller vi dem til morgen. Få spist den pose her. Skrælle den pose kartofler og medisterpølse. Deler den op i tre dele så. Til fredag, lørdag og søndag. Og så bruger vi lige det sidste glas brunsovs til fredag lørdag med kartoflerne. Og så må jeg koge nogle ris. Rises. Men min førtidspension er kommet i dag. Og også lige en lille smule regning på trukket. Så det er mega godt. Jeg har lidt problem med at komme på min netbank, fordi der er, der er tit den bank, jeg har på lønningsdagen. Der, de har tit problemer med deres netbank. Den var irriterende. Der er jo lige nøjagtigt på en lønningsdag. Folk godt lige ved online og lige tjekke deres saldo og penge og sådan noget. Og det er så også lige der, hvor der bliver problemer med det. Så jeg kunne ikke se, at jeg er logget ind i morges, om min pension var kommet. Jeg kunne godt logge ind, men jeg kunne slet ikke se noget som helst. Yes, der er nogle mega kæmpe skiver franskbrød her. Det er Lidl, der har sådan en kæmpe brød her til 19 kroner. Det er sådan en kæmpe franskbrød her, man kan få for under 20 kroner. Jeg tror ikke, det var til 17 kroner på tilbud. Det koster så 19 kroner eller sådan noget. Så nu skal vi have en skive mere, tror jeg. Men jeg har overført mandags, overført jeg 1000 kroner fra min kassekredit mere, fordi jeg kunne simpelthen ikke overstå at stå her på mandag med 200 kroner tilbage. Så jeg har lige overført 1000 kroner, så jeg bare har lidt mere penge end ingen penge. Så er jeg også sikker på, at der er dækning og sådan noget. Fordi de har lavet min netbank om, og nu står alle beløbene står på net. Det er selvfølgelig samme beløb, jeg skal betale, men det står bare på en anderledes måde, og det gør mig lidt forvirret. Fordi de beløb, jeg skal betale i juni måned, måske altså helt i slutningen, det medregner de. Så står der måske, at jeg skal betale 15.000 eller andet, men så er der nogle beløb for næste måned igen, som er taget med, og, sådan, og så skal jeg sidde og regne ud, hvad er det reelt, jeg skal betale nu. Hvad skal jeg betale den 3. maj i maj måned? Det kan jeg ikke se nu mere, fordi de tager beløb med fra måneden efter. Hvis jeg tror lige, jeg rister en skive ad gangen. Der er sådan nogle mega kæmpe skiver her. Yes, nu er en ny pakke smør. Det skal bare lige være en lille video. Jeg skal ikke tage at lave det her. Men klokken er snart 2, og jeg vil bare spille videre det der Farming Simulator. Jeg er ved at slå græs stadigvæk. Jeg er ved at slå græs til min køer. Det brugte jeg 5 timer på i går. Nu er det blevet mørkt. Jeg blev ikke færdig med at slå græs. Og så har jeg lige lavet sådan nogle lange rækker. Det hedder min Winrows. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Nej, Winrows, det er sådan en, der ordner græsset. Samler sammen i sådan nogle lange, lige rækker.
Så kan man samle det op i sådan en stor vogn, hvor man låter græs og hø og strå og sådan noget. Sådan en opsamlingsvogn, man samler sådan nogle lange rækker hø op. Nu er jeg ved lige hente en mælketank her. Så når de spiser det græs der og får vand, så kan de lave mælk. Jeg har bare ikke så mange penge i spillet der. Det står her. Det står i mørke her. Jeg kan tænde min lommelygt her. Det kan vi gøre. Det er min gamle traktor. Jeg var inde og kigge på det blå vis. Man kan faktisk købe de der gamle traktorer for ikke særlig mange penge. For mellem 10.000 og 20.000 kroner kan man få de der gamle Massey Ferguson traktor. Går helt ned for 10.000, mellem 10.000 og 20.000. Sådan nogle gamle Dodge traktorer, men jeg er jo ikke sådan en ældre velstillet landmand, der samler på gamle traktorer og landbrugsudstyr. Jeg har jo ikke en stor lade. Det kan stå jo. Det kunne man, hvis man havde et hus ude på landet, have en lade af en gammel staldbygning, så kunne man have sådan nogle gamle traktorer stå og rode med det. Kan som en godt bruges nu med en lille plov og sådan noget. Der kan også trække, man kan rive grus og have sådan en lille ladevogn og transportere alt muligt rundt. Det kan man sagtens bruge de der små traktorer. På mellem 50 og 4 heste, man kan godt bruge dem simpelthen til små vogne og små plove og slå græs og sådan noget. Men skal man have de der gamle traktorer for 50'erne i sådan en tip-top standard, så kommer man op til at betale mange penge. Altså hvis de er renoveret og ligesom gamle biler, der er gennemrenoveret, får man jo også heller ikke billigt. Yes, lad os smage den pølse. Lad os bare tage 3 skiver. Og så løber på start på mandag. Jeg så ser ikke bare, at jeg ikke laver noget. Og jeg bare spiller det der Farming Simulator weekenden her. Jeg tror, jeg lader min Netflix være lukket stadigvæk. Lige for at komme over. Så må jeg åbne det til juni måned her. Yes, jeg vil lige spise den først, og så vil jeg riste den. Den anden skal franskbrød her. Det tager mig noget tid, inden jeg skal spise det her. Så vil jeg gå ind og vente lige lidt. Så kan vi riste den her. Om 10 minutter, så kan jeg spise det her. Klokken 1:15, og der er ikke mere chips og popcorn. Det har jeg spist. Men der er lidt kage tilbage. En lille smule havreflagkage. Og så er der en rulle kiks. Så er der lidt mere lakrids. Så er der, yes, der er der så ikke. Så er der lidt kanelgifler. Og lidt chokoladehalløj. Så fandt jeg lige en ekstra cola. Min mor den åbner af mors her, så lidt guf har jeg da. Og nu vil jeg spise den der ristede mad, mens den er varme der. Nej, jeg har fået penge i dag, men det er jo ikke noget, jeg fejrer ikke ud nu. Og køber kolde øl og sætter mig hen på i den bænk og drikker os. Og jeg synes, det er bare totalt fedt det hele, nu har jeg fået penge. Nu skal vi have nogle kolde øl og sådan noget. Det skal vi ikke, fordi jeg skal betale stadig 7.000 på mandag til online-lån. Jeg har ikke betalt min husleje nu, og det er også koldt. Og jeg tror, der har været frost endda også en nat. Det er iskoldt, så har det været koldt april måned. Jeg går og småfryser i min lejlighed. Jeg ligger under min tæppe hele dagen. Nogle gange er det ikke nok, så må jeg ligge under min dyne, fordi så tæppet er ikke engang varmt nok. Nej, jeg skal ikke ud på nogle bænk nu og sidde i 4-5 graders kulde og sidde og drikke kolde Tuborg. Jeg har ikke drukket øl 4 år. Så det skal vi ikke. Jeg har også 10.000 kroner, jeg skal betale på mandag der. Mere end 10.000, tror jeg. Jeg fik betalt en sejlklub og sådan noget. Jeg har aftalt med min mor, jeg venter lige til på mandag med at give nogle penge for det mad. Jeg kan simpelthen ikke overskue det, fordi der er simpelthen for mange betalinger. Jeg vil godt lige vente på mandag. Min husleje betaler alt det der, så vil jeg lige betale noget af det mad der. Men nu er klokken 1:15. Jesper, nu har lavet en video på 10 minutter, du.
Kan I have en rigtig god weekend. Yes, godt.